Lavere sygefravær på arbejdspladsen, motiverede medarbejdere, bedre trivsel blandt de ansatte og muligheden for, at medarbejderne kommer hurtigt tilbage efter en skade. Er du interesseret i det, så har du brug for en sundhedsordning med Company Fys. Sådan en sundhedsordning det kunne fx bestå af en ergonomisk kortlægning af arbejdsmønster, et sundhedstjek af de enkelte medarbejdere, en uddybende sundhedssamtale med fokus på livsstil og arbejdsmæssige belastninger. Der bliver målt blodtryk, der bliver målt blodsukker og kolesterolværdier, der bliver foretaget en vejning og en analyse af kroppens sammensætning, og herunder fedt og muskelmasse. Lungefunktionen bliver målt. Værsgo. Konditionstal måles, og på baggrund af sundhedstjekket udarbejdes der en individuel handleplan. En handleplan, der har til formål at øge den enkelte medarbejders sundhedstilstand, trivsel og motivation. Man kan også vælge at udbygge ordningen med f.eks. motionsordninger, arbejdspladsvurderinger eller undervisning i korrekte arbejdsstillinger, eller måske endda en klinik på virksomheden. Uanset hvilke ydelse virksomheden måtte vælge, leverer Company Fys en rapport med fremadrettet handlingsplan omkring sundhedstiltag. Vi arbejder med såvel små, mellemstore som store virksomheder. Vi ser frem til også at samarbejde med jer.